Hej alle sammen. I dag der har jeg et elforhold til jer, og det er første gang jeg køber el, så jeg bliver meget nysgerrig, og derfor har jeg åbnet det hele. Men i hvert fald så er der 10 ting, og den første ting, det er den her. Eyebrow Stencil Kit. Man kan se formerne her, eller der er indeni, de ser de ser sådan her ud, eller og sådan her. Det er den der, og så er der sådan nogle ting, der hiver den ud, og så kan man tegne noget. Det er meget smart. Den kostede 13 kroner. Jeg tror der var 8 af sådan nogle her, ikke? Jeg tror der var 8 i, eller noget af den stil. Så har jeg købt denne her fra deres foundation brush fra deres almindelige linje. Også til 13 kroner. Jeg har prøvet den, og den fungerer vel egentlig meget godt. Det er ikke den allerbedste, jeg har prøvet, men den er meget god, synes jeg. 13 kroner, der er det i hvert fald god. Og så har jeg købt deres concealer brush. Den er meget lille. Jeg vil faktisk overrasket over, hvor lille den var, men jeg kan ikke finde ud af at bruge den, så jeg ved ikke helt om jeg vil kunne sige, at den var god, fordi det er den første, jeg nogensinde har prøvet. Jeg vidste, altså, jeg ved det ikke, men den var også 13 kroner. Og så har jeg denne her, deres Smoky Eyeshadow Palette, også fra deres almindelige linje. Så ser sådan her ud. Der fulgte også en lille børste med. Det er ikke skud. Men okay, det her det følger er det sådan nogle, der er sådan en på oven, hvor der er hvid og lyselille og mørkelille, eller man kan så godt se den her. Og så den nedenunder, hvor det er sådan, jeg ved ikke, om man kalder den der farve, men der er sådan en lys i det, og så en grå og en sort. Selvfølgelig ja. Men den er faktisk blevet overrasket over god var, fordi jeg troede egentlig, den ville være så god. Også for deres almindelige linje, jeg tror den koster 30 kroner eller sådan noget. Og det er jo ingenting. Så det er jo meget dejligt. Og så denne her, som jeg tror er nok bare okay. Men denne her fra deres minerallinje, der hedder Personal Blend Foundation med SPF 15 eller andet, i farven light, hvor der er, som man kan se, 4 forskellige farver, som man selv kan blande sammen. Som det passer til ens hudfarve, så man naturligt, det er meget smart. Og så er der også en, der er sådan her, man kan se, der er porcelæn og, eller nu kalder dem porcelæn og fair og light og beige. Og så light og beige til sådan lidt mørkere, så for eksempel hvis om sommeren man skal bruge den, det er meget smart. Det er så meget naturligt i hvert fald. Og så deres concealer, også fra deres minerallinje, også i farven fair. Jeg kunne få den til at virke, jeg ved ikke om det var mig, der gjorde noget forkert, altså det var der ikke kunne bruge den, men for mig der var den, altså den er for lys, tror jeg, og så var jeg så ikke så god til, jeg er ikke så god til at lægge den, i hvert fald, jeg ved ikke om det var mig, der er dårligt til det, det var bare det, der ikke er. Den her, hvis jeg ikke får sagt det, kostede 60 kroner, tror jeg, og denne her tror jeg også kostede 30. Jeg er ikke sikker, det står i dollar, jeg skulle så regne sådan noget. Og så den her Eyelight Primer, også fra deres almindelige linje, ja, i farven sheer, også til 13 kroner. Den er faktisk meget god, synes jeg. Så har jeg fra deres Studio Line deres powder brush, den der, jeg tror de fleste har set lige, men lige kant her, sådan en dejlig blå, den er meget god, synes jeg faktisk. Den blev faktisk ret overrasket over, den er dejlig blå i hvert fald. Og så har jeg også fra deres Studio Line her også købt
Der er Studio Stipple Brush, hvor, hvis man kan se det, det kan man godt, er den også sådan lige ligesom den anden. Man kan også godt til at bruge den, den er beskidt. Jeg synes, den var meget god til, jeg ved sgu ikke helt, hvad det er, man skal bruge den til, det kan jeg faktisk ikke helt fatte i. Men den er meget god til sådan lige at blende det sådan ud. Det der, hvis man har lagt for meget sted eller et eller andet, det synes jeg er meget god til. Og til sidst, vent, jeg glemmer det. De her to, de kostede også 30, altså hver. 30 kroner hver. Og de sidste ting, det er en daily brush cleaner. Hvad den hedder, den er jeg utrolig glad for at købe, fordi at jeg har ikke haft noget til at vaske mine børster med før, eller sådan rigtigt. Så jeg har bare vasket alle mine børster, så snart jeg fik den. Jeg blev rigtig glad. Så den er meget god at have. Det er meget smart, så der ikke er, så de ikke er så beskidte. Og det er bare lige altså, det med de der, de her står bare lige og så altså, det er meget nemt. Og den kostede også 30 kroner, det var det sidste. Men det var alt jeg havde i dag, og jeg håber I kunne lide det. Hvis der er noget, I vil have, jeg skulle lave noget om, det er bare skriv i kommentarer, og så ses vi i morgen.